lave en lille opvisning her og vise, hvad man også kan med frisbee. Nu har I været rundt i workshoppen og prøvet lidt forskelligt. Som vi også har sagt rundt omkring, at vi har været i gang rigtig lang tid, og jeg har spillet i rigtig mange år. Og dengang jeg startede, der var det freestyle, man lavede der. Jeg så sikkert alle sammen, at jeg lavede lidt forskellige her. Og så tænker jeg på i dag, nu skal jeg prøve at lave en lille opvisning. Jeg prøver at lave lidt, og så kommer Jan og Johnny ind og lave noget andet. Og Jan slutter af med noget af det freestyle, der er i dag, hvad man kan gøre i dag. Fordi jeg er old school, som det hedder. Jeg laver nogle ting, som man gjorde i rigtig gamle dage. Men da jeg spillede det og lavede konkurrencer, så var der dommer. Og jeg tænkte på, kunne I ikke hjælpe mig i dag at være dommer? Det er lidt ligesom X-Factor eller talent eller sådan noget, ikke? Altså man kan give point her, så man kan gøre det, hvis I synes, det er flot, det jeg laver. For eksempel, hvis jeg gør sådan her, ikke? Hvad tror jeg så, man kunne gøre, for ligesom at give mig point? Man kunne klappe. Hvis nu, jeg laver nogle fejl, ikke? Fordi det gør man der i X-Factor, der bliver man simpelthen bare budt ud, der er 3 krydser der, ikke? Jamen så for eksempel, hvis jeg tager den, hvad så? Vi øver det lige en gang. Normalt så vil der jo være musik til, når man laver sådan noget opvisning her, men det har vi ikke i dag. Så I skal forestille jer, at der er musik, ikke? Så jeg prøver at lave en opvisning her. I var med i det, det er ikke nu. Okay, nu prøver vi at se her. Jeg prøver at vise lidt forskelligt, man kan. Så prøver vi lige her. Og så kommer han her. Åh nej! Det kan alligevel! Nej! Nu ser vi, kan lige hive lidt point ind på her. Det er ikke godt det her. Vi styrer den. Wow. Ej. Det skal lykkes her. Vi laver lige en her. Det skal lykkes. Det lykkes som afslutning her. Wow. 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 Næste tak. Peter, du skal have lidt kamera der. Hør bare. Du skal bare komme. Ja, vi starter med at vise nogle kast. Forskellige kast, hvad man kan. Uppa. Sådan der. Og så begynder vi. Er klar? Hvad siger til de bare med 4 frisbees? Herovre. Opsejl. 3, 2, 1.
Jeg synes ikke, jeg hører noget eller wow, eller hvad? Hvad skal vi gøre med 2 her? Er I klar? Kom ind, så jammer vi lige hurtigt også 2 bare lige. Sådan her. Sådan der gør man. Nu får vi tilbage igen. Sidste move! Sådan der! Sidste! Hvad siger vi dog? Tak skal I have alle sammen! Tak for jer!